eller dig. Nu skal du lige se, hvad jeg har af seje, lækre jeans til dig. Jeans eller cowboybukser? De er dejlige at på, de sidder perfekt, og de er lækre at på om sommeren. Men er der noget særligt, man skal være opmærksom på? Er de lige så stærke som almindelige motorcykelbukser eller læderbukser? Det kigger vi nærmere på. Jeg hedder Poul, og jeg arbejder hos Motorstorm. Så allerførst, er de lige så sikre som almindelige motorcykelbukser i henholdsvis tekstil eller læder? Og svaret er helt klart, nej, det er de ikke, og der er et stykke vej op til dem. Det du har brug for, hvis du vælter og skrider hen ad asfalten, er slidstyrke. Og det har motorcykeljeans. Så det de reelt skal erstatte, det er de almindelige jeans eller cowboybukser, som du kan finde på at tage på om sommeren. Der findes en hel del forskellige materialer, som bliver brugt til at lave jeans eller cowboybukser af til motorcykler. De mest kendte, det er kevlarforstærket jeans, så er der Kovac denim forstærket, og så er der Kodur denim. Kevlarforstærket jeans har et kevlar indlæg og har den fordel, at kevlar er meget stærkt, cirka en 6-8 gange stærkere end en tilsvarende Levi's stof for denim. Det har den ulempe, at det ikke er åndbart, og det ikke er særlig fleksibelt. Kovac denim er åndbart, det er fleksibelt, og det bliver vævet ind i hele buksen. Til gengæld er det lidt dyrere end kevlar og knap så stærk. Cirka en 4-6 gange så stærk som denimstof. Endelig er der Kodur denim, som er cirka 4 gange så stærk som traditionel Levi's denimstof. Det er åndbart, det er fleksibelt, og det er vævet ind i hele buksen. De fleste jeans, som bliver solgt, er kevlarforstærkede jeans. Som jeg sagde indledningsvis, så er kevlar ikke særlig åndbart, og det er heller ikke særlig fleksibelt. Derfor er det meget sjældent, de bliver brugt i en hel buks, men man kan godt få dem. Lad os se lidt, hvad kevlarforstærkede bukser betyder. Kevlaren er det gule, du kan se her, eller rettere sagt, det er kevlar, der er vævet ind i stoffet. For at du kan se, hvor kevlarforstærkningen er i bukserne, så har jeg taget et par omvendt på, så du kan se tydeligt på de gule flager, hvor de er forstærkede. Udover kevlarbeskyttelsen er det også vigtigt, at du sikrer dig, at bukserne er beregnet til knæbeskytter, og de ovenikøbet måske følger med. Derudover er der nogle bukser, som er forberedt til hoftebeskytter. En anden ting, du skal være opmærksom på, når du køber et par kevlarforstærkede jeans, er, at normale vaskemidler, som man bruger i vaskemaskinen, nedbryder kevlarfiberne, hver gang du vasker dem. Det vil sige, at dine bukser rent faktisk bliver cirka måske 1, måske lidt mere procent ringere eller mindre stærke, hver gang du har vasket dem. Det kan du forhindre ved at bruge et særligt vaskemiddel, som er lavet til jeans, som ikke ødelægger fiberne, og så kan du vaske dem igen og igen. Når du vælger dine jeans, så er det primært ud fra komfort. Men derudover er der også en hel del tekniske detaljer, du skal være opmærksom på. Lad os kigge lidt nærmere på det. En af tingene, det er stretch, altså at de har mulighed for at give sig og sidder godt til kroppen, når du tager dem på. Vælger du et par mørkeblå jeans, er der altid lidt mere stretch i, end der er i de tilsvarende lidt lyseblå, det vi også kalder stonewash. Og hvorfor det? Fordi når man vasker bukserne for at få stonewash, bruger man nogle skrabe kemikalier, og de tager lidt af elasticiteten ud af fibrene i bukserne. Der er stadigvæk stretch i, men vil du have super meget stretch, så skal du gå efter lidt mørkere typer cowboybukser med stretch i. Der kan være andre detaljer, som gør dine jeans komfortable. For eksempel har nogle modeller et ordentligt lag stretch bagpå og på fronten, hvis du er til det. Og nu får du så et lille tip. Hvis du er typen, som godt kan lide at gå rundt på træf, på tur, når du er afsted, så kan det være besværligt med knæbeskytteren. Den kan være lidt ubehagelig at gå rundt med. Og problemet er, at de fleste bukser sættes knæbeskytteren i indvendigt fra. Og de her bukser fra marken af, Stone hedder de, har en finesse. Nu tager knæbeskytteren ud, åbner du lynlåsen, trækker knæbeskytteren ud, og lyner igen. Så har du bare helt normale jeans at gå rundt i. Nogle benytter deres MC jeans sammen med en tekstiljakke eller en læderjakke. Og her får du så lige et godt tip mere. På nogle bukser, som f.eks. de her transferbukser fra marken af, er der en medfølgende lynlås. Den er sat på med velcro, så den ikke generer dig, hvis du ikke kører med den. Men hvis du gerne vil lyne den sammen med din jakke, så gør det nemt ved at benytte den medfølgende lynlås i jakken og i buksen. Så får du ikke træk op ad ryggen, når du kører. Og så lige til sidst her. Når du går efter de nye MC jeans, så kig efter de kendte mærker. Der findes rigtig mange gode derude,
men der findes også en del skrammel. Hvis du er i tvivl, så spørg din forhandler. God fornøjelse med de nye jeans. Sig mig, filmer du stadigvæk?